Hej og velkommen til den her korte tutorial. Jeg vil lige forklare hvordan det nye Towny setup her fungerer. Jeg går ind i Towny mappet her, som er den normale portal. Så kommer jeg hen, det er lige et ikke færdigt spawn her. Men så har vi lavet det sådan at man kan sige det herude, der kan man kun bygge byer. Hvis man ikke har en by herude, så kan man ikke gøre noget så. Man kan ikke smadre træer, man kan ikke grave jord, man kan ikke bygge hus eller noget som helst. Men så har vi så lavet et map, hvor man så bare kan gå amok med at skaffe ressourcer, og så tage dem med herover til sin by, og så bygge der. Og man kan selvfølgelig bygge inde i byen, hvor man har claimet. Så vil jeg lige gå hen til byen. Det kan godt være at den måde man kommer herhen ændrer sig på, men lige nu der har jeg et warp her. Skaf ressourcer i Madhub verdenen. Material Hub har vi bare valgt at kalde den. Så går jeg her, så klikker jeg på den. Og det regner godt nok lige. Men så har vi et kæmpe map her, hvor man bare kan hugge alt hvad man vil. Og vi anbefaler ikke at man bygger hus eller noget som helst i det, fordi der vil ikke være Towny vil ikke være på i det her map. Så grief, det er på ens eget ansvar her. Men der er ingen grund til at bygge herinde. Så hellere lave en by i det andet map. Så hellere lave en by herinde, og så bygge den. Og på grund af at man kun kan bygge byer herinde, så kan man sige, så er det 100% grief frit herinde. Så nu er der ikke nogen der kan blive griefet. For hvis jeg bygger en by, og jeg claimer hvor jeg har bygget henne, eller jeg claimer først, og så bygger jeg inde i bagefter, så er der jo ingen andre der kan komme ind i min by. Og de kan ikke bygge noget ved siden af, eller noget som helst. Så det er den nye måde vi gør det på. Håber I vil tage godt imod den, og I må meget gerne komme med respons til den. Hej hej.